Hvad vil det egentlig sige at være en aktiv beboerdemokrat i Østerbro? Jeg skal lige prøve at interviewe 2 damer, som er med i organisationsbestyrelsen i Østerbro. Den ene er Pernille Christiansen, som er bestyrelsesmedlem, og så er der Karin Mortensen, som er bestyrelsesformand. Velkommen til jer 2. Tak. Du har mange roller i Østerbro. Lad os starte med at snakke om arbejdet i en bestyrelse i en boligafdeling. Hvad er det vigtigste, I laver som en afdelingsbestyrelse, efter din mening? Jamen, jeg synes, det vigtigste det er, at man hele tiden husker på, at man er blevet valgt af beboerne til at varetage deres interesser. Og de ting, der bliver besluttet på et afdelingsmøde, det har vi jo som afdelingsbestyrelse en forpligtelse til at sørge for, at de bliver udført. Men samtidig så har vi jo også en opgave med at være visionære for vores afdeling. At vi ligesom skal være dem, der måske er med til at sætte gang i nogle forskellige sociale tiltag i vores afdeling, netop for at styrke vores beboerdemokrati. Helt praktisk. Hvordan bliver man valgt ind i en bestyrelse i den afdeling, hvor man bor? Det gør man på det årlige afdelingsmøde. Så er der valg. Så hvis man ønsker at stille op, fordi man synes, det kunne være spændende, så er det der, man bliver valgt ind. Og det er dem, der møder frem på afdelingsmøderne, som er med til at vælge. Skal man give besked inden, eller kan man bare komme og sige, at jeg vil gerne stille op? Ja, men man melder ind, inden at man gerne vil. Og det er også muligt, hvis man sidder og får lyst på dagen, og sige, at man stiller op. Kan du fortælle lidt om, hvordan du begynder at interessere dig for repræsentantskabet og senere organisationsbestyrelsen? Jamen, jeg har siddet med i afdelingsbestyrelsen i nogle år, og der har jeg fået en interesse både for beboerdemokratiet, men også for boligpolitikken. Og på et tidspunkt, så bliver jeg opfordret til at stille op til organisationsbestyrelsen. Og den opfordring, den tager jeg imod, fordi jeg synes, det kunne være interessant at komme ind og se, hvad er det egentlig taget bestyrelsens arbejde består i. Og samtidig så havde jeg jo også et ønske om at være med til at have indflydelse på, hvordan foreningen den skulle udvikle sig. Hvorfor stillede du, Pernille, op til valg til organisationsbestyrelsen? Det gjorde jeg jo også lidt på opfordring. Det var ikke noget, jeg sådan... Altså, jeg har været i en afdelingsbestyrelse i nogle år og synes, det var spændende, men det var jo sådan trygt og godt, for det var hjemme, hvor jeg boede. Og organisationsbestyrelsen, det er jo den store hovedbestyrelse. Så det var også lidt på opfordring. Jeg blev spurgt, om det var noget, jeg kunne have lyst til. Så det gik jeg lige og tænkte lidt over. Og det var det. Så må jeg spørge til, hvorfor er det så godt at være med? Jamen, det er det, fordi ligesom Karin siger, så har man jo, man er med der, hvor beslutningerne bliver truffet. Man har noget medindflydelse, og det er spændende at sådan helt få indblik i, hvad der foregår i sådan en boligorganisation. Hvad er den store forskel på repræsentantskabet og organisationsbestyrelsen? Jamen, organisationsbestyrelsen er jo dem, der har det overordnede ledelsesansvar. Og det vil sige, at vi har både det økonomiske og det juridiske ansvar. Det er vores ansvar, at alt det foregår rigtigt. Vi har et ansvar for, at foreningen den overholder det, som vi nu engang skal i henhold til loven om almene boliger. Vi har ansvar for driften. Det vil sige, at alle afdelingerne, det er bestyrelsen, der ligesom har ansvaret for det. Så den daglige ledelse, den ligger faktisk også i bestyrelsens ansvar. Men her har vi jo ansat en direktør, som forestår det. Men det frelægger jo ikke bestyrelsen ansvaret. Det er vores ansvar i sidste ende. Så det er jo en forskel for repræsentantskabet. Repræsentantskabet er jo den øverste myndighed, og det er jo der, vi forelægger, når der er nogle ting, der skal besluttes. Skal man være i en afdelingsbestyrelse for at kunne blive medlem eller få lov til at stille op til valg til repræsentantskabet? Nej, det skal man jo ikke nu. Det er sådan, at møder man op på et afdelingsmøde, så bliver der jo først valg til afdelingsbestyrelsen, og dernæst så bliver der valg til repræsentantskabet. Så man nødvendigvis ikke bør sidde i både en afdelingsbestyrelse og et repræsentantskab. Man kan jo have en interesse i at sidde i afdelingsbestyrelsen, men ikke i repræsentantskabet, og omvendt,
så vil man jo måske gerne være med i repræsentantskabet, hvor man har mulighed for at være med bestemmende på de beslutninger, der bliver taget. Er der noget særligt, du tænker, der er vigtigt at vide, hvis man ønsker at stille op til repræsentantskabet? Jamen, jeg tror, det er vigtigt at vide, at det, man kommer med, det kan bidrage. Så egentlig uanset hvilken baggrund man har, men hvis man har lysten, så har man også noget at byde ind med. Skal man kunne noget særligt? For eksempel økonomi eller... Det skal man ikke nødvendigvis, nej. Hvis ikke, jeg tænker, man skal også vide, at man bliver valgt for et år ad gangen. Så hvis man går rundt med en lille lyst til at vide noget mere om, hvad der sker i Østerbo, og hvordan det er også på repræsentantskabsmøderne, at man kigger ind i selve Østerbos budget, og sådan får et indblik i det. Så man lærer også noget, bare egentlig ved at være med. Okay. Og hvad hvis man gerne vil være med i en afdelingsbestyrelse, som bare handler om ens egen lille nære område? Hvor lang tid melder man sig til? Altså, du bliver valgt for 2 år. Okay. Og der skal jo også vælge supplanter, og de sidder 1 år ad gangen. Okay. Så man har jo en mulighed. Bliver man ikke valgt til afdelingsbestyrelsen, jamen så kan man måske stille op som supplant. Og man kan være så heldig i nogle afdelinger, der er supplanterne også med til afdelingsbestyrelsesmøderne. På den måde får man også et indblik i, hvordan en afdelingsbestyrelse fungerer. Så det kunne være en lidt mere spæd start at være suppleant? Det kunne det. Det var måske en god mulighed for dem, der sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig det, men jeg holder mig lidt tilbage. Men der vil jeg bare sige, kom frem. Tak. Er man ens i en afdelingsbestyrelse? Nej, det er man ikke. Altså, vi er jo som mennesker, vi er forskellige, og heldigvis for det. Og det er jo også det, der gør, at det er en god afdelingsbestyrelse. Man kommer hver med sine interesser og kan byde ind. Og nogen har lyst til at arbejde med økonomi og budgetter. Andre, de vil måske gerne lave nogle andre ting. Og en anden vil måske gerne være med til at lave nogle sociale aktiviteter. Og det skal der være plads til, og det er jo det, der er med til at styrke en afdelingsbestyrelse. Giver bestyrelsesarbejdet noget værdi ind i, at du er beskæftiget? Ja, det synes jeg. Altså, lige nu har jeg et godt job, og jeg har ikke sådan planer om at skifte det, men jeg er sikker på, at hvis jeg skal ud og finde mig et nyt arbejde, så er det bestemt positivt, at jeg kan skrive på mit CV, at jeg har siddet i en bestyrelse. Er alle på valg hver gang til et afdelingsmøde? Nej, det er man ikke. Altså, der er måske 2 eller 3, der er på valg ud af en bestyrelse på 5. Og hvis man nu er 3 i en bestyrelse, så kan det være 1 eller 2, der er på valg. Så hele tiden så er der sådan en naturlig overlapning, så der hele tiden er nogen, der ligesom har siddet med i en bestyrelse og kan levere noget viden til de nye, der kommer ind. Så det skal man i hvert fald ikke være bekymret for, hvis det er, man stiller op, at man står som helt ny. Der er altid nogen, man kan læne sig op af. Fantastisk. Hvorfor skal man gå ud og blive en aktiv beboerdemokrat? Jamen, det skal man, fordi så er man med til at påvirke det sted, hvor man bor. Og fordi så er man en del af et fællesskab, og det er godt at være, og særligt også, hvor man bor. Fordi så kommer man også til at kende nogle af de andre, der bor der. Og man kan være med til at påvirke, hvad der skal ske. Karin, har du noget, du lige vil supplere med? Altså, jeg vil også sige, at fællesskabet i en boligforening, det er simpelthen vores DNA. Det er vigtigt, at vi er med til at styrke det her arrangement ude blandt alle vores beboere. For uden det, jamen, så har vi heller ikke en almen sektor. Og det er utrolig vigtigt, at der bliver bakket op om arbejdet her. Så fællesskabet, det betyder rigtig meget. Det har været vores DNA i mange år, og det skulle det gerne fortsætte med. Tak for det. Tak til jer begge to. Selv tak. Og kom og vær med. Det er fedt.